Martin Jensen, først og fremmest tillykke med Man of the Match-scoringen i dag her i Rigshøj. Det er ikke mere end en måned siden, jeg havde kamera stukket op i ansigtet der sidst. Der spillede du Serie 3 ude i Gørslev. Vi snakkede allerede dengang om et eventuelt skifte. Du grinede lidt af mig og sagde, at der var ikke lige noget på bedringen. Ja, det er rent nok. Altså, jeg havde nogle muligheder for at skifte i hvert fald. Der var en del, der var ude efter mig, men så snakkede jeg lidt med Jesper. Jeg havde været før, jo, og vi havde vores konflikt på et tidspunkt, og det fik vi snakket ud om. Og så savnede jeg bare at spille højere niveau. Det var for tidligt at tabe ned på min side af. Så derfor så blev det bare Rigshøj igen. Det lå lige til det. Du slipper også fint for den her kamp, og du bliver også kåret som man of the match i dag. Men alligevel, kan du mærke, det nedrykker fra første division, I spiller mod i dag. Kan du mærke den tempoforskel, den aggressivitetsforskel, der er fra det serie 3, du kommer fra? Jamen selvfølgelig kan jeg mærke det. Altså. Det er der ikke nogen tvivl om. Men min form den har været rigtig god for tiden, så jeg vil ikke sige, at jeg er ikke langt efter de andre. Du virker, som om du har masser af spilleglæde i øjeblikket. Hvordan føler du dig deroppe ovenover? Jamen, jeg føler mig rigtig godt tilpas. Jeg er rigtig glad til at komme i gang med sæsonen og for at spille højere igen. Det har jeg også glæder mig rigtig til. Altså, var det en god mulighed i dag at starte ind og så vinde kampen, ja, må man sige jo. Og så i det omfang, du får mulighed for det og har tid til det, skal du så lige ud og kigge lidt til gutterne ude i Gørslev igen? Ja, jeg skal ud på onsdag, de spiller mod at følge, så skal jeg lige ud og sige hej. Jamen, jeg synes simpelthen, han spiller en fantastisk kamp i dag. Han er, at han har været i stand til at omstille sig så hurtigt fra at spille Serie 3 til at spille anden division, det synes jeg er dybt imponerende. Og det er jo, vi snakker begge veje, ikke? Det er jo, han er fantastisk frem i banen, det ved vi alle sammen. Men han er fandme også god defensivt, og han knokler benhårdt. Så jeg synes, det er fuldt fortjent, at han bliver kåret til man of the match, og ham får vi meget glæde af. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Det må have været modbydeligt at være Serie 3 forsvarsspiller sidste år. Det er der ikke nogen tvivl om.